Strøm. Jeg er uddannet kropsterapeut og akupunktør, og jeg har klinik hernede i Nyhavn. I den her video vil jeg vise lidt om, hvordan en behandlingsform den udføres. Så er vi kommet ind i vores klinik, og det her det er Bente, og jeg har tænkt mig at vise lidt teknik, hvordan vi kan bruge akupunktur i forhold til at behandle forskellige øjenlidelser, såsom grøn stær, grå stær, øjenforkalkning, også kaldet AMD, tunnelsyn, blodpropper i øjet, mange forskellige øjenlidelser. Så nu vil jeg vise lidt, hvordan det fungerer, så hvis Bente hun lægger sig ned. Som I vil kunne se på videoen, har øjenbehandling ikke noget med at gøre at stikke nåle i øjet. Det foregår udelukkende omkring øjet og i hænder og fødder. Det som den her behandling gør, det er, at den bliver ved med at stimulere det område i hjernen, som har meget til øjnene at gøre. Og når man bliver ved med at stimulere det, så gør man egentlig det, som kroppen selv burde gøre, men af mange gange urensagelige årsager ikke gør. Så det vil sige, at vi kickstarter egentlig den helingsproces, som kroppen er vant til at kunne klare selv. Det er vigtigt at sige, at den her form for behandling ikke kan kurere øjensygdomme, men i rigtig mange, langt de fleste tilfælde, vil kunne forbedre tilstanden eller bremse den negative udvikling. Og den her type behandling, det er en, man skal gentage for at få det bedste resultat. Værsgo. Tak. Så er den første behandling overstået, og Bente skal komme 2 gange om dagen i 10 dage, og så skal hun trappe ud af det, for at den her behandling den bliver ved med at have sin effekt. Det I har set her, er hvordan en typisk øjenbehandling forløber. Hvis I har nogle spørgsmål, er I velkommen til at ringe til mig eller skrive på e-mail. Så skal jeg forsøge at besvare spørgsmål efter bedste evne. Tak fordi I kiggede med.